Yes, nu skal vi forklare adjektiver, som vi i starten af vores skolegang har fået videre tillægsord, men vi nu får på med hovedet er adjektiver med latinord. Adjektiver, det er alt det, som beskriver et navneord eller et substantiv, som man så et latinord for navneord. Tillægsord, det er det, som vi har i de her eksempler her, er smuk, som beskriver substantivet som er navneord, som er sang. Og det findes i forskellige grader, det her tillægsord her. Og det er både i første grad, anden grad og tredje grad, som er en smuk sang, og så bliver den bøjet til en smukkere sang, og så den smukkeste sang. Det vil sige, at vi har de her, hvor det er, de er på forskellige niveauer nærmest af, hvor det er, her er det bare en smuk sang, den er endnu smukkere som den smukkeste. Men den bøjes, det her tillægsord, eller adjektiver, de bøjes på forskellige måder, alt efter hvilket køn vi har med at arbejde, eller som vi arbejder med. Vi har de køn, som er hunkøn, flertal, og så intet køn. Fælleskøn, undskyld, ikke hunkøn. Flertal, der hedder det så, for nu har vi her til at fortælle os, at det er flertal, det er de, og så er de smukke, så det vil sige, at der kommer KE på, og så sange, og sange det igen, det navneord, som bliver bøjet til sange, fordi det er flertal. Så i stedet for, så kommer vi så hedde smukke, men det er kun i første grad, at de rent faktisk bliver bøjet adjektivt. Fordi vi kan se her i anden grad og i tredje grad, der hedder det smukkere, ligesom de gør i fælles køn, og det er det samme herovre igen, det smukkeste. Udover det, så er det her, når det kommer til intet køn, som er, hvor det bliver for eksempel et glas. Et glas, det er intet køn. Så kommer det til at hedde et smukt glas, det vil sige, der kommer te på enden. Og det ændrer sig heller ikke efter grader. Og ja, det fortæller os egentlig om, hvad tillægsord eller adjektiver er. Og her har vi sådan nogle eksempler om på den anden side af tavlen. Og det er bare for at understrege det her med, at tillægsord eller adjektiv, det beskriver vores navneord eller substantiv. Og sådan er det på alle sprog. Det går igen på alle sprog. Her er det på dansk, en smuk sang. Og det kommer herover på tysk, ein schönes Lied. Og så A Beautiful Song på engelsk, og sådan fortsætter det simpelthen. Kan du ikke lige udtale de andre? Nej, og det går simpelthen igen. Kan du ikke lige udtale de andre? Og så har vi også et eksempel på vores anden, det her med, hvordan den bliver bøjet. Hvor det siger, at direktøren bliver rigere og rigere, men læreren var den klogeste. Og det er igen egentlig det samme eksempel som smuk, smukker og smukkest. Altså, her fortæller det, at direktøren bliver rigere og rigere. Altså han er rig i forvejen, og så beskriver det som om han bliver rigere. Og så har den i tredje, og det her det er begge to her, de er i anden grad. Men læreren var den smukkeste med ESTE. Så det her det er tredje grad.